Move. Hold on, let me move, please. It's right in my face. I feel very uncomfortable. It's not even filming you. Jeg er bare blevet tyk. Jeg er bange for, at du ikke har det farpotentiale, der skal til for at sætte sådan en lille væsen i verden. Har jeg ikke farpotentiale? Du gider jo ikke børn i virkeligheden. Jo. Gør du det? Ja. Det er godt. Det er synd, vi fik givet sådan en lille en skud. Prøver det. Jamen, det er jo ikke noget med at prøve det. Hvad? Du kan bare prøve det. Du kan bare vende tilbage igen. Nej. Det kan man da ikke. Nej. Not done yet. What is he doing? And I'm gonna put this on YouTube and make him a star. Can I put this down now? No. 'Cause, Yeah, she's cleaning the litter box. I mean, you're making me hold shit stuff, I you just know. sit there and do it.